Den bedste spilleboks nogensinde, for det hed en spillekonsol jo oprindeligt, er naturligvis Nintendos Entertainment System, den berømte 8-bits-boks, som nu er kommet igen. Altså, jeg husker den bare som større, men og så kunne man lukke den op her, men denne her indeholder 30 klassiske Nintendo-spil, og det gode ved det er, at joypadden er fuldstændig, som den skal være, så man kan gå i gang og spille spillene og se, om man kan klare dem, for de er meget sværere, end man tror. Sådan her ser det ud, når man starter maskinen op, og det er dejligt overskueligt, at de 30 spil, maskinen indeholder, er det første, man ser. Og man opdager hurtigt, at det ikke kun er Nintendos egne spil, som er til stede. Der er også blevet plads til spil som f.eks. Namco's Pac-Man og Konami's Gradius. Nu skal det ikke blive for teknisk, men Nintendo har virkelig lavet en fremragende lille maskine, som afvikler spillene nærmest 100% som de gamle originaler, også med diverse fejl og mangler. Desuden kan man nu på hvilket som helst tidspunkt pause og gemme, hvor man er nået til, så man ikke skal starte forfra hele tiden som i gamle dage. De 30 spil er alle klassikere, som for eksempel det fremragende Legend of Zelda, der lagde grunden for hele actionspilgenren, og så er musikken stadig fremragende. Også det originale Metroid er med historien om Samus Aran, som skulle forhindre rumpirater i at klone Metroids og bruge dem som et våben. Dengang var det drønflot, og det er stadig et godt og spændende spil i dag. Et af vores yndlingsspil er Kirby's Adventure, hvor man spiller som den lille skumfidus Kirby, der kan sluge fjender og overtage deres egenskaber. Universet kan se nærmest kvalmende farverigt ud, men gameplayet kan man ikke sætte en finger på. Klassikeren over dem alle er der selvfølgelig også. Super Mario Bros. Ikke bare det første, men alle spillene fra 1 til 3 er med. Selv forløberen, det lille Mario Bros., har også fået en plads blandt de 30 spil. Mange af spillene er urimeligt svære, som for eksempel Super Contra, hvor man er en hårdkogt soldat, der skal skyde sig vej igennem tonsvis af fjender. Sværhedsgraden er vanvittig høj, men heldigvis er styringen god, så man har kun sig selv at give skylden, når man dør. Mange af spillene kan spilles af to spillere, og derfor er det også ærgerligt, at der kun er en af de fantastiske joypads med. Så vil man spille med en ven, koster det 119 kroner ekstra. Lidt vel retro er det, at kablet på joypadet er urimeligt kort, så man er nødsaget til at sidde lige ved siden af konsollen, når man spiller. Ikke helt optimalt, hvis man er vant til at sidde f.eks. i stuen og spille spil. Men alt i alt er Nintendo Classic Mini et fremragende køb, både hvis man er fan af den gamle konsol, eller godt kunne tænke sig at se, hvordan spillene så ud for 30 år siden. Den koster 5,99 i butikkerne, men er dette den bedste løsning? Det er jo kun 30 spil på. Man kunne også bygge sin egen boks til gamle spil. Det ser vi på i næste uge.